Jeg meldte mig ud af folkekirken den dag, jeg skulle aflevere min datters navneattest. Og da vi besluttede, at hun ikke skulle døbes, så meldte jeg mig ud samme dag. Ja, nu har jeg tænkt over det i meget, meget lang tid, snart 10 år. Og så tænkte jeg, at det var en oplagt mulighed for at få det gjort. Fravalget af datterens dåb har nu fået Janni til at overveje sit medlemskab af folkekirken. Efter mange og lange diskussioner blev enige om, at hun ikke skulle døbes. Det var først derefter, jeg også er begyndt at tænke over det. Og jeg tror med tiden, at jeg også melder mig ud. Men jeg har ikke ligesom sparet op i 10 år, som du har. Det er forholdsvis nyt. Jamen, jeg kan godt forstå at der er mange, som døber deres børn uden at tro på Gud. For hvis ikke det, altså det er jo, ikke om man kan snakke om fortjeneste, men det er da Pauls fortjeneste, hvis man kan sige sådan, at Ida hun ikke er døbt. Hvis jeg havde mødt en med samme lidt ladet holdning til religion, som jeg havde, så var hun der også, eller det barn, så er det barn formentlig også blevet døbt, fordi det er en tradition. Det er sådan, man gør, og jeg tror, der er rigtig mange, der gør det uden at stille spørgsmålstegn ved det, fordi det er sådan, ens familie gør det, som man har set gennem generationer, uden man nødvendigvis forholder sig så meget til det religiøse i det. Jeg er rigtig glad for, at hun ikke er døbt. Ja, det var en principiel beslutning, vi tog. Og det har da kostet lidt. Der har været nogle familiære problemer og diskussioner. Men på trods af det, så vil jeg i hvert fald ikke gøre det om på det. Nej. Det er vi egentlig ret enige om. Ja. Vi har valgt rigtigt. Ja.